Og jeg startede med at træne hos dig, fordi jeg kunne se, at min mand var blevet super motiveret af det, og fordi jeg gerne ville have mere ud af min træning. Jeg har styrketrænet sådan on-off selv, men uden et program, og sådan lidt random, lidt nogle forskellige hold i sats og sådan nogle steder, uden at få ret meget ud af det. Så nu vil jeg prøve noget nyt, og jeg kunne se forandringen, det gjorde hos Nicolas. Jeg tror, jeg startede med at komme ud fra sådan nogle, skal vi kalde det, æstetiske ønsker, og har fundet ud af, at det i virkeligheden har hjulpet rigtig meget mere på sådan, altså på nogle af de kontorskader, jeg havde, hvor jeg ved godt, jeg havde fået at vide, at jeg skulle styrketræne lidt mere, men jeg har ikke ondt i nakken længere, jeg har ikke skulderproblemer. Jeg tror, fokus har flyttet sig lidt fra kun at være sådan æstetik og få muskler og se ud på en bestemt måde til også at føle det fedt at kunne noget, altså at min krop kan mere, at jeg er blevet stærkere. Altså jeg bliver sgu glad af at komme herude, det er super hyggeligt, man kender hinanden. Det er jo også et hold, hvor vi er med til at motivere hinanden og følge hinandens udvikling, det synes jeg er super fedt. Og jeg er lidt et socialt væsen, så man ikke sagt for meget. Så det giver mig helt klart endnu mere, at vi har det fællesskab herude og er med til at motivere.